Altså, direkte ud fra Skalborg af. Leatherstrip skal til at spille sit nummer nu. Hold fast, her kommer han. Det var så Claus Lart. Claus, man har jo ikke rigtig hørt noget til dig her i Aalborg, men jeg ved, at i Tyskland, der sælger du masser af plader. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. De kan lide aggressiviteten dernede, åbenbart. Hvorfor skal det være så aggressivt, det her? Det er fedt. Det er sveden, det er energien i det, der er så fedt, ikke? Jeg synes, din stemme den lød lidt mærkelig her, da man hørte... Den er simpelthen bare overstyret. Ja. Altså, hvordan laver du til sådan noget musik her? Hvordan laver det? Ja. Som alle andre folk laver alle mulige musik. Jamen altså, det er jo ikke noget orkester, der spiller, det kan man jo tydeligt høre. Nej, det er det ikke, nej. Det er lavet i computerstyret studie. Ja. Altså, det er computer, der styrer det hele? Ja.
Og det er dig, der sidder derhjemme i Skalborg og laver det hele selvlederstrip, eller hvad? Ja. Hvad er det for publikum, der nyder din musik, hvis man kan bruge det udtryk? Det er dem, der er til det alternativ, simpelthen ikke. Altså, det er dem, der dyrker og graver i undergrunden. Det er der ikke rigtig noget marked for herhjemme. Du har været nødt til at tage til udlandet for at få en pladekontrakt i hus. Ja, men det er jo simpelthen fordi, at danskere er så konservative. Så. De kan ikke klare den nye stil der. Nej. Men så, hvad gjorde du så? Du prøvede det danske selskaber, de vil ikke have dig. Hvad så? Så sendte jeg til udlandet, Tyskland. Og så set det første brev, jeg skrev, der fik jeg ja på det. Altså. Og hvad så? Hvad sker der i Tyskland? Der er blevet udgivet en maxi, som solgte en hel del. Og så kom der en LP lidt senere. Og der er lige, som vi står og snakker her, udkommet en ny maxi. Og det var med din første maxi, den solgte din 10-15.000 eksemplarer i Tyskland, og var nummer 1 på et diskoteksliste. Den har været nummer 1, selv i København er den nummer 1 i et stykke tid. Okay. Hvad skal der så se lidt et stykke fra nu af? Nu har jeg fundet 2 gutter her, som er interesseret i at komme med ud og spille til efteråret. Ja. Og det regner vi med at lave et par gigs herhjemme. Altså et par stykker lige for at øve lidt, ikke? Så få noget frem. Men så ellers så har vi fast aftaler til efteråret i Tyskland. Okay. Jeg kan godt tænke mig at vide, Claus, lige det jeg taler sidst. Hvad synes du om resten af den her musik, der er spillet her og bliver præsenteret her i aften? Jamen, det er fedt. Det er så utroligt. Der er så mange aalborgensiske bands, som er anderledes, ikke? Det er sgu mange der. Ja. Det er bare synd, at